Hej, nu vil jeg fortælle jer noget om nyttelast. Nyttelast kan I finde i Eurocode 1, last på bærende konstruktioner, del 1.1. Hvis I åbner bogmærker, så kan I direkte gå ned til kapitel vedrørende nyttelast på bygninger. Det er kapitel 6, og det er på side 19. Ja, det er side 19. Og der er anført definitionen på nyttelaster. Og nyttelaster på bygninger, det er laster, der hidrører fra brugen. Værdier i dette kapitel omfatter normal brug hidrørende fra personer, møbler og flytbare genstande, f.eks. flytbare skillevægge, pulterum og indhold af container. Og det kan være køretøjer. Ja. Går man så ned ved at åbne bogmærker, går man så ned i tabel 6.1, brugskategorierne, så er det sådan, at og det her det er så på side, det er så på side 21, så er det sådan, at inden man kan finde værdien for sin nyttelast, så skal man vælge kategori, og jeg har indrammet her kategori A, og det er specielt for småhuse, altså enfamiliehuse, og som man kan læse her, kategori A, det er arealer til boligformål og tilsvarende. Det er eksempler, kunne være værelser i beboelsesbygninger og huse, værelser og vagtstuer i hospitaler, soveværelser i hoteller og herberger, køkkener og toiletter. Så er der andre kategorier, der er kategori B, og jeg vil bare lige nævne det overordnet her. Det er kontorarealer. Kategori C, det er arealer, hvor mennesker samles, og der er underkategorier til. Så er der kategori D, det er butiksarealer, også med underkategorier. Går man så videre til næste side, til tabel 6.2, der kan man så finde værdierne for sin nyttelast. Og tager man som eksempel kategori A for en etageadskillelse, så skal man anvende en værdi fra 1,5 til 2 kN per kvadratmeter. Og ja, hvad skal man så vælge? Fordi det her, det er jo fællesnormen. Der står så øverst her på siden, at når der i tabellen er angivet et interval af værdier, kan værdien fastsættes i det nationale anneks. Okay. Så ja, og I kan se her, det gælder faktisk for hele tabellen, at det er med intervalangivelse. Så vi skal over i det danske nationale anneks. Ja. Det her, det er så det danske nationale anneks, Eurocode 1, del 1.1. Og åbner man bogmærker, så kan man direkte gå ned i tabel 6.1, kategorier. Og det er så på side, det er så på side 2. Der kan man se, at man i Danmark til kategori A, der har man faktisk underkategorier. 5 underkategorier. Kategori A1, det er rum i beboelsesbygninger og huse, værelser og vagtstuer i hospitaler, soveværelser i hoteller, køkkener og toiletter. A2, det er tagrum og skunkrum. A3, det er loftsrum. A4, det er trapper. Og A5, balkoner. Så er der B, det er kontor. C, det er samlingslokaler. Og der er 5 underkategorier. Der er C1, det er samlingslokaler med bordopstilling. C2, det er samlingslokale med faste sædepladser. C3, det er samlingslokaler uden forhindringer for folks bevægelighed. C4, det er samlingslokaler med mulighed for fysiske aktiviteter. Og endelig C5, det er samlingslokaler, der kan udsættes for voldsom trængsel. Og så har vi kategori D, det er butikslokaler med 2 underkategorier. D1, mindre butikker. D2, større butikker. Yep. Og endelig tabellen, tabel 6.2, hvor man kan finde værdierne af nyttelasten. Og i kategori A, som er for bolig, kategori A1, bolig og intern adgangsveje, der skal man regne, der regner man med en last på 1,5 kN per kvadratmeter. Og så er der en kolonne mere herude. Man skal faktisk også i nogle tilfælde regne, men tage en punktlastregning,
Man kan faktisk i kategori A1 risikere at have en punktlast på 2 kN. Og så kan man så stille sig spørgsmålet, hvor kommer den last fra? Og det kunne for eksempel være et tungt møbel, som virker i et punkt. Det er mest noget, ingeniørerne tager i regning. I skal mest arbejde med fladelast, altså kilonewton per kvadratmeter. Og man bruger betegnelsen lille QK. For punktlaster er det store QK. Så fokuser på fladelasterne. Og I kan se værdierne her. Det er 1,5 for A1, og for tagrum, der er det 0,5. Loftsrum 1. For trapper er det 3, og for balkoner er det 2,5. Ja, og så kan man se de tilsvarende for kontor, og for samlingsrum, og for butikker, og adgangsveje. Og adgangsvejene, det er gældende fra kategori B til D. Ja. Det er jo faktisk lige umiddelbart det. Ja, så er der faktisk også i erhvervsbygninger tabel 6.4. Det er kategori E. Det er en ret voldsom last. 7,5 kN per kvadratmeter. Og så er der trafikarealer i tabel 6.8. Det er for eksempel veje og parkeringsarealer. De har så kategori F og G, afhængig af om det er let køretøj eller tunge køretøjer. Ja. Jeg har nogle eksempler her med udgangspunkt i Eurocodes 1, del 1. Hvis I ser på det billede her, så har jeg en typisk bolig med kælder og stueplan og førstesalsplan. Og i kategori A1, der kunne det for eksempel være lasten ned i på kældergulvet, og det kunne også være lasten her på, eller det vil typisk være lasten her på i stueplanet. Ja, og det er jo faktisk også stueplanet herovre på den her side. Så er der kategori A2, det er tagrum, og med tagrum, der mindst er altså mindre rum, som for eksempel et skunkrum, og det kan også være her et lille rum heroppe i kippen. Og det kan også være et tagrum, kan også være i forbindelse med en gitterkonstruktion, hvor I har en gangbro. Altså, der er begrænset plads. Og det er også derfor, at lasten er forholdsvis lille. Nyttelasten er nede på 0,5 kN per kvadratmeter. Men der er jo stadigvæk plads til lidt bøg og lidt opmagasinering. Ja, og så er der A3, det er loftsrum. Det er altså større rum, og de kan både være benyttet og ubenyttet. Min personlige holdning, det er så, at når man dimensionerer loftsrum, der enten er i brug, eller er på et senere tidspunkt påtænkes at tages i brug, hvorfor så ikke henføre den til A1, som man har fremtidssikret boligen? Ja, et regner vi jo med 1,5 kN per kvadratmeter, hvorimod for loftsrum er det kun 1 kN per kvadratmeter. Jeg vil kraftigt anbefale, at man bruger loftsrum som kategori A1. Men det er fuldt ud lovligt at kategorisere det til A3. Ja, trapper og balkoner vil jeg ikke nævne, det siger jo næsten sig selv. Kontor. Ja, jeg har her vist et billede, som typisk kontormiljø. Og der kan I se laster 2,5 kN per kvadratmeter. Den er højere end i for boliger, jamen det skyldes jo, at møblerne er tungere, og der er sikkert også flere af dem. Så var der samlingsrummene, og der er kategori C1. Der skal man regne med 2,5 kN per kvadratmeter. Og det kunne for eksempel være, som vist her, et klasselokale. Så er der C2. Det er, når man har faste sædepladser, og det kunne for eksempel være en biograf, kunne også være en teatersal. Ja, og så er der fra kategori C3 til C5, det er altså igen samlingslokaler uden faste sædepladser. Og det kunne for eksempel være, altså det er nogle steder, hvor der kan ske voldsom forsamling af folk, og også hvor man kan udfolde sig fysisk. Så det kunne som eksempel være en gymnastiksal.
Så er der kategori D1, det er mindre butikker. Ja, billedet taler næsten for sig selv. En lille butik. Og så er der D2, det er større butikker. Det kunne jo for eksempel være et supermarked. Og så skal man huske, hvis man har adgangsveje, og det har man jo, og til kategori B og D, altså fra med kontor ned og til og med større butikker, så skal man i adgangsvejene regne med en last på 5 kilo newton per kvadratmeter som nyttelast. Ja, og endelig så er der, hvis man har nogle erhvervsbygninger, og det kunne for eksempel være en udstillingshal for biler, jamen så skal man regne, så regner man med en nyttelast på 7,5 kN per kvadratmeter. Og så er der endelig det sidste eksempel, det er nyttelast på parkerings- og trafikarealer, kategori F, og hvis køretøjerne har en bruttovægt mindre end 30 kN, altså 3 tons, jamen så er det 2,5 kN per kvadratmeter, og er det mellem 3 tons og 16 tons, så skal man regne, så regner man med 5 kilo newton per kvadratmeter. Ja, det var det.